til Skudeløse i udkanten af Faxe Kommune. Det her, det ligner jo et fuldstændig almindeligt bestyrelsesmøde i Liberal Alliance i Faxe på en ganske almindelig tirsdag aften. Det er dejligt, at I havde lyst til at komme. Det er også rart at vide, hvem man er i stue med. Jeg hedder Birger Holm Grønberg. Jeg var lige ved at sige kendt fra medierne. Jeg havde fornøjelsen af at blive ringet op af TV2 i aften, så lave en lille appetitvækker til dem på mødet her i dag. Og jeg lige skal godt sige, at vi er fuldstændig overvældet over den her tilslutning, den her opbakning, der er til det her møde. Og det er fantastisk. Lige et par praktiske bemærkninger, inden jeg kommer ind på selve indledningen og giver ordet videre til den egentlige talerække. Så er klokken 19 nu, og selve indlægsdelen forventer vi kommer til at køre frem til omkring 19:55. Peter Kjær, som jo er en af mange, der opstiller til kommunalvalget i november næste år for Liberal Alliance, vil være aftens ordstyr. Jeg giver ordet til Peter lige om lidt. Men det er ham, der overtager i særdeleshed efter klokken, når klokken når hen i nærheden af 9. Og så når klokken er cirka 9:30, jamen så forventer vi at være helt færdige. Vi har fået tilsagn fra vores indlægsholdere, at skulle vi strække den en halv time ud over klokken 9, så gør vi det. Det er vi selvfølgelig rigtig godt tilfreds med. Og vi har lovet de tjenende ånder i lokalet og smide ud omkring klokken 10. Så det håber jeg, I vil respektere. Men endnu en gang, rigtig hjertelig velkommen til debatmødet. Og det, som er også vigtigt at sige omkring det praktiske, det er, at der er repræsentanter fra pressen her i dag, blandt andet TV2 Øst. Og deres nyhedsudsendelse går i luften her klokken 7:30. Og det betyder, at TV2 Øst vil være inde i det tilstødte lokale. Der kan godt komme en lille smule snak dernede fra, når klokken er omkring 7:30. Det burde ikke vare mere end cirka 5 minutter. Max har de lovet. Så lad være med at blive nervøs over det, at sidde og tyst på dem, fordi så kommer I lige med i fjernsynet. Men så ved I, at det stopper, at snakken stopper altså igen. Og derudover så er der også, udover Peter Kjær, som bliver opstillet til byrådet her i november næste år, så er der vores spidskandidat Kenneth, som nogle af jer måske kender, som står nede for enden. Vi har Richard, som har lovet at passe barn, som også stiller op til byrådet. Imellem de to står Morten, som vil også stille op til byrådet, og ved siden af står Henning, som også er for Liberal Alliance, som ikke opstillet til byrådet. Så har vi Mathilde stående nede i døren, som også er byrådskandidat, og over i døren til venstre står Dennis, som også er byrådskandidat til næste år til november. Og så vil jeg bare sige, at hvorfor skal man så beskæftige sig med noget så kedeligt som en amerikansk præsidentvalg, når man kan mødes her i Skudeløse på en tirsdag aften? Der er et stykker, der har spurgt mig her for nylig, hvor er det lige, det ligger, de der Skudeløse? Men nu ved I det, og hvorfor har vi så valgt at lægge det her? Jamen det har vi jo selvfølgelig, fordi aftens tema, det handler om kloakering i det åbne land. Det berører jo primært mennesker i kommunen, som bor uden for de større bysamfund. Derfor synes vi selvfølgelig, det var logisk at lægge det her ud, hvor det sker, hvor der er borgere, der bliver ramt af det her, godt såvel som skidt, afhængig af hvordan man ser på det. Og så har vi også lagt det her ud, fordi vi i Liberal Alliance grundlæggende har den holdning, at det er mennesker, der skaber resultater, langt højere grad end det er politikere. Nærdemokrati, borgerinddragelse, det er hjerteblod for Liberal Alliance, og vi nyder at se, hvor mange små lokalsamfund der er i vores kommune, hvor mange kreative sjæle der er derude, og vi vil rigtig gerne bakke op om, hvad der er, der foregår. Der sker mange spændende ting her i Skudeløse forsamlingshus. Bergs Corner, caféen her lige rundt om hjørnet, som i øvrigt har leveret det festivaltid, vi nogen af os har sat til livs her i aften, er et nyt initiativ, så hvis søndagsturen skulle gå forbi Skudeløse en gang i næste uge, så slå vejen forbi Bergs Corner, støt de små ildsjæle ude i de små lokalsamfund. Det er det, de lever af. Det er de to hovedårsager til, vi er her i dag. Og så er vi her rent faktisk også, fordi Liberal Alliance kærer sig rigtig meget om miljøet. Men for LA, så er det altså også hjerteblod, at der er mennesker, der kommer før systemet. Vi kærer os om borgernes retssikkerhed. Det er en principiel diskussion for os, en værdipolitisk diskussion, vi har her i aften langt højere. Det er en miljødiskussion. Det handler om frihed, det handler om retssikkerhed. Og LA vil rigtig gerne have retssikkerheden tilbage i miljøpolitik. Der er sådan et fint ord, der går meget i medierne i øjeblikket, men vi skal have disruption. Vi kunne godt tænke os lidt disruption i miljøpolitikken. Nogle gange kan man få den fornemmelse bare, at ordet miljø indgår i en sætning, så bliver alt, hvad der hedder sund fornuft, det bliver per automatik sat fuldstændig over styr, fordi alt skal handle om miljø. Det skal det selvfølgelig også til en vis grænse, men det handler altså også om mennesker. Og vi skal passe på, at vi ikke glemmer på den her miljørejse, at der er noget, der hedder menneskers retssikkerhed, og det er den, vi rigtig gerne vil debattere med vores indeksholdere her i dag. Så skal jeg huske at sige, at nu er jeg sikker på, at spørgsmålet håber sig op allerede. Men der er selvfølgelig særligt et, som jeg håber, vi kommer lidt
lidt tættere på et svar her i aften. Det er nemlig, hvorfor udsteder Faxe Kommune et påbud til enligt beliggende hus i kommunen om rensning i områder, hvor vandløbene, altså recipienterne, som jeg har lært, det hedder i fagsproget, er tilfredsstillende eller måske et år meget højt i miljøklassen. Det er da ikke sund fornuft, er det? Det får vi se. Men jeg vil godt appellere til, når vi nu lukker op for talerrækken, og inden jeg giver videre til Peter, at det her det er et debatmøde, som vi håber vil foregå i rigtig god ro og orden og i saglighed. Og jeg vil også sige på forhånd, vi har 2 repræsentanter med fra Faxe Kommune, som har vist os den glæde at være her i aften og fortælle lidt om kommunens syn på tingene. Jeg synes, det er rimeligt at sige, at Torkild og Dorte, som bliver præsenteret lige om lidt, er jo ikke dem, der sidder med det ultra høje faglige kendskab til daglig. Og selv hvis man er lidt ærgerlig over, hvad det er, der måske er på vej ude der, hvor man bor, så tal pænt til hinanden, vær saglig, og hvis man har nogle meget detaljerede spørgsmål, meget faglige spørgsmål, så ved jeg, at både Dorte og Torkild kan fortælle lidt om, hvordan man kan få yderligere svar på dem i et andet forum i aften. Så det var bare lige en høflig henstilling til alle sammen. Peter, jeg har sagt det ikke allerede. Jo, tak for det. Ordet er dit. Du skal afføre dig den her mikrofonshower, som for øvrigt skal gå fra den ene til den anden til den tredje i løbet af aftenen. Og jeg skruer lige lidt ned for min her. Ja. Jeg må indrømme, at jeg snakker på vegne af hele LA-gruppen. Vi er dybt imponeret over, så stor interesse der var. Det er med meget stor ydmyghed. Vi faktisk står her i aften, og jeg er faktisk en lille smule nervøs. En ting er at være til det 2 øst i primetime, men en anden er at stå ansigt til ansigt med alle de. Men det er en trist baggrund, det er det. I hvert fald for dem, der er berørt af det. Der er jo rigtig mange, der skulle have lavet deres kloakering allerede den 30.10., som ikke har gjort det endnu. Og de sidder også blandt os her, det ved jeg. Jeg er selv et af dem, det må jeg erkende. Det sidste tal, jeg har hørt, det er, at i alt så er det cirka 1455, der mangler at blive kloakeret på den lange bane. Det forstår jeg. Kommunen har ikke det? Ja. Jo, men nogen har gjort det, det er klart. Godt. Men altså, det her det er jo at forstå som et traditionelt borgermøde, og vi skal have en debat, og vi har 3 indlægsholdere. Og for lige at præsentere dem, så vil jeg bede jer alle 3 blot lige, ja nu skal jeg lige have noget mikrofonshower på her. Så jeg vil gerne bede, at I kommer op og bliver til skue, ikke som skuekvæg, men bare så man kan se, hvem det er, jeg sådan lige præsenterer kort. Først så har vi en indlæg fra Willum. Willum han sidder som medlem af Folketinget, men han er også byrådsmedlem i Slagelse Kommune. Willum han vil forklare lidt om Slagelsemodellen. Han er en af hovedarkitekterne bag den måde, de har valgt at gøre det på. Så har vi Torkild Lauritsen, som måske ikke vil komme så meget ind på det politiske, om at hver en sten er vendt og drejet, for at man kunne hjælpe borgerne, men måske mere vil komme ind på baggrunden for vandplanerne. Altså de løsninger, som der også er, vil du også komme ind på, tror jeg. Men du er sådan set som repræsentant fra kommunen. Og sidst, men slet ikke mindst, så har vi en chefjurist fra Bæredygtig Landbrug. Og grunden til, at vi vælger en jurist fra Bæredygtig Landbrug, det er fordi, at de har faktisk i den landbrugsorganisation beskæftiget sig med vandplanerne det meste af deres levetid. Og det hele grunder nemlig tilbage til vandplanerne. Også EU for øvrigt. Det går højt op. Så jeg kan sige, Willum, velkommen. Du skal først på, og den måde vi også vil gøre det på, det er, at når en indlægsholder har holdt